Hej Katrine, I har lige spillet en kamp her i Ekstra Bladet skolefodboldturneringen, og det gik jo meget godt. I vandt 4-1. Mm. Hvis du skal sætte ord på din egen præstation, hvordan er den så? Jamen, jeg spillede ikke særlig godt i starten. Det blev bedre og bedre, men jeg synes, jeg har spillet bedre i nogle af de andre kampe. Hvis man skal kigge på jer som hold, hvordan synes du så, I spillede i dag? Ja, vi var ikke helt klar fra starten af, og vi har helt klart også spillet bedre kampe. Vi var også lidt presset, da vi kun var foran 2-1, men det gik fint nok. Men vi har spillet bedre kampe. Hvad synes du, der gik bedst for jer i dag? Og det var nok det der med at få scoret på nogle af de chancer. Det var sådan, har været lidt. Vi har flere chancer i nogle af de andre kampe, og vi har brændt dem. Så det var jo fint nok, at vi fik lukket ind. Nu er I semifinalen i kredsen. Hvilke forventninger har du til den kamp? Jamen altså, jeg forventer, at vi spiller bedre end i dag. Så tror jeg godt, vi kan vinde kampen. Men nu ved jeg jo ikke, hvordan de andre spiller. Katrine, du skal have tak for dig, og held og lykke i den næste kamp. Tak skal du have.